Jeg synes, Smiles metoder, det handler jo ikke om, hvilket emne det er. Det er at få matematikundervisningen til at fungere på en anden måde, end at vi sidder og arbejder med en bog og i et hæfte. Det er at forsøge at tale noget mere sammen i matematik, og det prøve at bruge de redskaber, som vi har. Vi har ikke kun papir og blyant og passer og lommeregner. Vi har mobiltelefoner og computer, og det er det, vi skal have i gang i undervisningen. Det er jo rigtig vigtigt at kunne formulere sig i forhold til det, man skal lære. Hvis du kan formulere dig om det, så er man også helt sikker på, så har du også lært det. Så har du forstået, hvad det er, det handler om. Altså, når jeg har tilrettelagt den her undervisning, så er vi fire, som arbejder sammen i en smile-gruppe. Og vi har inspireret hinanden og talt om, hvilke idéer vi har. Og så har jeg tilrettelagt den her undervisning, så jeg synes, den passer til det, jeg arbejder med, og den passer til mine elever. Altså, når vi arbejder på den her måde, så bliver der nødt til at være rigtig, rigtig, rigtig meget struktur, fordi ellers så ender det i kaos. Så derfor så er der meget struktur på, og det er meget styret i, at jeg bestemmer, hvem der skal lave hvad og hvornår. Men når de så arbejder selv, så er de egentlig meget selvstændige og skal kunne finde ud af tingene selv og skal kunne hjælpe hinanden og arbejde med tingene selv. Vi har sådan haft matematik på nogle andre måder, hvor man skal tænke lidt anderledes, og hvor man ikke bare sidder og kigger op på en tavle, eller kigger på læreren, eller sidder med en bog. Hvor man kan få lov til at lave lidt andre ting. Det er rigtig fedt. Altså, vi har været i gang med at lave nogle spil, der har været inde under matematik. Så der er nogen, der sidder og spiller dem. Og jeg laver sådan noget, hvor jeg skal regne ud, hvor mange mælkekartoner, der skal være i vores lokale. Og der er nogen, der underviser de små børn i et program og matematikprogram og sådan alle mulige forskellige sjove ting. Ja, når jeg skal forberede noget, så tænker jeg altid over, om jeg kan gøre det på en anden måde, end at der lige bliver lagt op til i bogen. Jeg bruger selvfølgelig også bogen, som den er, men jeg prøver altid at tænke nogle andre aktiviteter ind, nogle andre måder at gøre det på, fordi jeg gerne vil gøre, at undervisningen bliver spændende, og at eleverne er glade for at have matematik. Uanset hvilken måde man underviser på, så skulle de gerne blive dygtige fagligt, så det er jo det vigtigste mål, det bliver det. Det jeg gerne vil have, det er også, at man får nogle elever, som er interesserede og engagerede i undervisning, og som er glade øjne, når de går ind til timen, og også er glade, når de går ud igen. Og det er egentlig den måde, jeg synes, jeg kan se det på. Jeg kan se, at de har det meget rare i timerne, når vi arbejder på en anden måde. Altså, der er stadig masser af faglighed i det. Det er meget udfordrende. Men jeg ved ikke, hvad der giver mest undervisning af de to ting, men jeg synes nu, det er bedst det her lidt alternativ noget. Altså, hvis man har geometri i en time, så bliver man god til det. Og så samtidig bliver man god til samarbejde, fordi at man sidder sammen som 2-4 mand. En helt perfekt matematikteam til sådan her ud, hvor vi arbejder i grupper med en masse forskellige ting, hvor at vi øver os i de forskellige ting, men det samtidig er sjovt, og så er det gruppearbejde, og det kan jeg godt lide. Jeg synes ikke, det er så fedt at sidde og lave noget individuelt. Vi kan ikke blive ved med at gøre tingene, som vi altid har gjort, og som vi plejer at gøre. Altså kuglepinden, som jeg brugte, da jeg skulle lave matematikaflevering, den er jo død. Nu gør vi det på en helt anden måde. Vi skal udvikle os. Samfundet udvikler sig, og derfor skal undervisningen også udvikle sig.